Velkommen. Hej og velkommen til min viskaffe. Som I kan se, så er jeg træer, bonsai-træ, og så min hund, Valdar. Ja, hvad siger Valdar? Ja, er han ikke bare sød? Er han ikke sød? Prøv at se, hvor flot han er blevet. Ja, jeg skal lige vise jer. Jeg viser jer ikke alt, men så kan I se kraniet her. Og så så bonsai træ mere der. Og et træ der. Og så er jeg fugle. Kanariefugle. Er de ikke søde? Ja. Det var så. Vise jer, mine dyr er jeg også træer. Og jeg har faktisk to store træer, og så har jeg tre bonsai træer. Og så har jeg også, jeg har mange planter. Jeg har mange planter, men jeg vil ikke vise jer det hele. Og så har jeg også en have. Og længere ned opad, der er der en skov. Og dernede af, der er der også en skov. Og så er der 6 km til stranden. Så det er jo ikke så, fordi det er så galt. Det er jo ikke så, fordi det er galt. Nej. Og jeg har været i motionscenter i dag. Og politisk. Jeg er ikke så meget politisk engageret. Det lærer befolkningen om, hvad de vil stemme på. Men nej, jeg ved om Helle Thorning, vores statsminister i år 2014, der hun har været med i Bilderberg. Og Bilderberg, det er en del af New World Order. Og New World Order, det er aliens, der har lavet New World Order. Og aliens, de giver os teknologi for at få lov til at bo her. Det er ikke menneskene, der har lavet computer eller fjernsyn. Det har vi fået af aliens. Vi har fået teknologien af aliens. Men aliens, de er faktisk ikke farlige. Jeg kender mange aliens, de er søde og rare rumvæsener. Der er reptilianere, der er nogle reptilianere, der spiser kød. Og så er der andre reptilianere, der er vegetarer. Og det er lige meget, om vi spiser kød eller vegetar. Hvis de behandler mig pænt, så behandler dem pænt. Og reptilianere, I er ikke onde. I har givet os mennesker teknologi. Hvordan vi bruger teknologien eller munden nede op til os selv. Om vi vil skabe en krig eller skabe fred med munden. Det er op til befolkningen. Men aliens, rumvæsenerne med reptilianerne, de vil bare have lov til at bo her i fred. Og de vil ikke skændes med nogen. De vil ikke have noget at straffe med nogen mennesker. Det er der ingen aliens, der vil. Og hvordan du kan se en reptilianer, det er, du kan høre, der er meget S og H i, som en slange, når de snakker. Så når de snakker, så er det meget S-H. Og du kan se deres pupiller. Hvis du kigger godt efter i deres øjne, så kan du se deres pupiller. De bliver til ovale, aflange pupiller i deres øjne. Men man skal være meget opmærksom på. Du kan ikke se forskel på en reptilianer eller en menneske. Og så du kan heller ikke se forskel på en aliens
hvis du går i gaden, om de går forbi dig, eller hvad. Og jeg vil lige sige, alle terrorister, I ender i FEMA camps. FEMA camps, det er militærets ejer FEMA camps, og FEMA camps, det var ligesom under 2. verdenskrig, da tyskerne blev gasset jøderne. Nu er det bare militæret, der gasser terroristerne, eller slår terroristerne ihjel, hvis de fanger terroristerne. Så hvis du har tænkt dig at blive terrorist i Danmark, så skal du tænke dig virkelig godt om, fordi der er ingen steder, du kan gemme dig. Interpol, de skal nok finde dig. Interpol finder dig lige meget hvor i verden, du gemmer dig. Der er ingen steder i verden, du kan gemme dig. Og Anonymous, de holder også øje med dig. Hvis du sviner en Anonymous til, så bliver det meget kedeligt at leve dit liv, hvis du sviner en Anonymous til. Så bliver det meget kedeligt at leve livet. Fordi en Anonymous, de vil jage dig til verdens ende. Og en Anonymous, de vil jage dine børnebørn. Og en Anonymous, de vil jage dine oldebørn. De vil jage hele din families generation, hvis ikke du passer godt på dem. Så sådan er det bare. Og en Anonymous, de glemmer ikke. De ved, hvor du bor. De ved, hvad det hedder. De ved, hvor din familie bor. Og hvis ikke de kan finde frem til dig, så finder de frem til din familie. Så pas på, hvis du frakker med en Anonymous. Det er ikke til at vide, om du går forbi en Anonymous på gaden. Men du skal være opmærksom på, hvad du siger, fordi de holder øje med dig. Anonymous, de er alle steder. Det er ikke alle Anonymous, der er hackere eller kriminelle. Der er nogle Anonymous, de kan være ligesom mig, måske. Ganske normalt, ganske almindeligt. Hvad er normalt? Normalt, det er at være sig selv. Altså være normalt, det er at tør sige sin mening. Uden at gøre nogen kede af det, selvfølgelig. Og hvordan man ser normal ud. Jeg synes, mobning skal stoppes. Mobning skal stoppes. Jeg har for eksempel en stor næse. Jeg er tilfreds, som jeg ser ud. Og selvfølgelig kan jeg da også godt blive mobbet her, hvor jeg bor. Men jeg er så voksen, så jeg lader spare som ingenting. Dem, der mobber andre, de er lige så slemme som de kriminelle. De er ikke bedre end de kriminelle, dem der mobber. Dem, der mobber, de er ikke bedre end de kriminelle. Og jeg har en stor næse, og jeg er sådan set ligeglad, hvordan jeg ser ud. Og jeg er lidt bullet. Jeg er lidt tyk i det, og jeg har en stor næse, og jeg er sådan set ligeglad, hvordan jeg ser ud. Jeg har det godt med mig selv. Og der er nogle andre, de har store fortænder, nogle de har store ører, nogle de har store hænder, store fødder. Vi ser forskellige ud. Jeg synes, mobning skal stoppes. Hvad er normalt? Hvad er normalt? Jeg synes selv, jeg er normal. Mobning skal stoppes. Jeg synes, mobning skal stoppes. Og hvis du er i tvivl om, hvad mobning og ondskab det er, så kan du bruge yin og yang som en filosofi. Og hvis ikke du ved, hvad yin og yang er, så kan du begynde at google det. Så finder du hurtigt frem til, hvordan befolkningen de er, hvordan befolkningen de behandler en. Hvis befolkningen behandler en skidt, så er det yin. Og hvis befolkningen behandler en godt, så er det yang. Og yin det er ondskab, og yang det er det gode. Det er gode mod det onde. Og jeg er stolt og tilfreds og glad, som jeg ser ud. Jeg er født, som jeg er, og jeg kan ikke lave op på mig selv, og jeg vil ikke lave op på mig selv. Så sådan er det bare. Og hvis der er nogen, der mobber nogen,
Anonymous, de holder øje med dig, hvis du mobber nogen. Anonymous, de skal nok finde frem til dig, hvis du mobber nogen. Anonymous, de glemmer ikke. De ved, hvor du bor. Anonymous glemmer ikke. Anonymous ved, hvor du bor. Og hvis ikke de kan finde frem til dig, så finder de frem til din familie. Så sådan er det bare. Yes. Og jeg synes, man skal værdsætte, som man ser ud. Man er smuk, som man er. Man er smuk indeni, og man er smuk udenpå. Man er smuk, som man er. Og alt det fotomodel konkurrence, der er i fjernsynet og medierne, det kan I skide ud på Lars Tønskeds marker. Der er lave vibrationer i medieverdenen med alt det konkurrence, der er. Konkurrence ødelægger mennesker. Konkurrence, det får egoet til, at man vil have mere og mere. Alting skal være perfekt. Det er ikke godt nok det hele. Det skal være bedre, det skal være bedre. Jeg vil have mere og mere. Det skal være bedre, det skal være perfekt. Og der er ingen mennesker, der gider snakke med sådan en person. Der er ingen mennesker, der gider snakke med en perfektionist. Der er ikke noget i vejen med en perfektionist. Men der er noget i vejen med mobning. Alle er normale, og det er kun outsider, der mobber andre. Kun outsider, der mobber andre. Så sådan er det. Og i dag er det fredag. Det er weekend. Vi kan slappe af fra arbejde. Vi kan sove længe. Være sammen med familien. Det er bare det. At være sammen med familien. Jeg elsker min familie. Jeg elsker mine venner. Husk det nu. Og aliens, de vil bare leve i fred og ro. De vil ikke have noget drama. De vil ikke skændes med mennesker. De giver os teknologi for, at vi skal lade være i fred. Kan I ikke forstå det? De hjælper os. De hjælper os til at træde ind i en ny tidsalder. Rumvæsenerne hjælper os til at træde ind i en ny tidsalder. Husk det nu. Værdsæt, hvad I har. Prøv at tænke på dem i Afrika. I har ingenting i Afrika. Og hvis ikke du får din vilje, så mobber du andre og gør andre kede af det. Prøv at tænke på, hvordan afrikanerne de har det. Afrikanerne, de har det ikke lige så godt, som du har det her i Danmark. Så prøv at huske at tænke på det, når du mobber en anden person. Og så prøv at tænke på, hvordan de har det i Afrika, når du mobber en anden en og gør en anden ked af det. Prøv at tænke på de soldater, der er derude i verden. Og sikre for, at den får fred, så der ikke skal blive terror i Danmark. Vi skal passe på hinanden her i Danmark. Vi skal hjælpe hinanden og passe på hinanden og være søde ved hinanden. Vi skal være søde ved hinanden, og vi skal tale pænt til hinanden. Vi skal tale pænt til hinanden. Husk det nu. Kan I have en god weekend. Tak fordi I så med. Hej hej.